Jeg synes, det har været en oplevelse at være med, fordi det er mit andet stævne, og det er så meget forskelligt fra, hvad vi sang på det første stævne. Og det er alligevel en udfordring, der ligger i det, og det er, at man får det hele gjort færdigt og slutter af med en koncert. Fantastisk oplevelse, meget entusiastisk kor med en forrygende god leder, og det er rigtig hyggeligt socialt bagefter med øl og sodavand og lidt fest i gaden er der også. Sjovt at være med. Dejligt at bruge en hel weekend på at få sunget nogle mange sange igennem, så de bliver rigtig gode.